Altså, det er mig, din YouTuber. Hvad hedder det? Jeg er snart på 100 abonnerer. Nej, 100 subscriber. Og jeg vil have i Jepper. Jeg vil bare have i ligesom vi skal ligesom vinde spillet. Vi skal bare vinde. Fordi jeg vinder altså. Så skal I subscribe til mig, okay? Jeg har ikke noget... Ligesom at den er været slukket, det betyder, jeg har ikke noget strøm. Okay. Det her. Ja. Tak. Jeg tror, jeg kan se nu her. Hvad er det her? Wow, Minecraft har skiftet meget. Men jeg har slet ikke spillet Minecraft måske i 6 år. Og chicken, banana, chicken. Nej. Nej. Chicken, banana. Og piggies. Dø. Piggy. Nej. Piggy, dø. Og du er den sidste, jeg kan se nu. Dø. Hey. Hey, hvor tror du går hen? Nej. Give me that water. No. Jeg dræber fast. Nej. Hvor kommer han hen? Ja. Tre. Faktisk, ja. Så sur, man. Det vil jeg sgu godt. Jeg spiller bare... I går spiller jeg Fortnite, og jeg er i Tyrkiet nu, men jeg kan ikke være der også. Og bare husk, jeg har 5% tilbage nu. Jeg havde 7, så nu er jeg 5. Vi skal finde diamonds. Jeg hader det altid. Tyrkiet er en sej sted, men jeg er ikke så god til det. Jeg har rigtig gode Pokémon. Jeg laver en video. Ikke det her. Nu har jeg puttet den her i video, men jeg laver en video. Jeg tror, I har set min Pokémon. Den er ny. Jeg har fundet den i Tyrkiet med en masterball. Før der var mange af de der jeg ved ikke, hvor det her. De der fisker, de der valer. Ja, valer. Svæver på min mor. Ude, der var en god Pokémon svæver. Og jeg var en chok. Hvad skulle jeg lave? Den der.
Så pickaxe. Så angel sword. Jeg laver 2 sword. Hvordan er de væk? Vent lige, jeg kommer lige tilbage. Jeg skulle bare have oplevet undskyld. Hvem dræbte mig? Hvordan har jeg så meget liv? Lidt liv. Hæ? Vent lige, venner. Undskyld, jeg tror ikke, du hører noget, fordi min mor gad det ikke høre efter. Undskyld, det var en snatch kom, det var bare med stop. Vent. Hvorfor lagger jeg sygt meget? Okay. Undskyld alle sammen, jeg tror jeg skal være færdig. Jeg kan ikke nu. Min telefon er fuld med brand, og jeg kan ikke lave video, så vi ses. Og husk at subscribe og like og comment. Nej, ikke comment, bare like og subscribe. Fordi jeg skal have 1000. En af mine venner har 30.000, jeg skal over ham. Så bare abonner til mig og subscribe. Vi ses. Vi ses.